Jeg hedder Peter Foss, og jeg er formand for Foss i Hillerød. Vi er en familieejet dansk virksomhed. Vi vil helst investere i Danmark. Vi vil helst lægge arbejdspladser i Danmark. Virksomheden Foss fremstiller avanceret analyseudstyr til fødevareindustrien og har 1400 ansatte. 98% af vores afsætning sker i udlandet, og det sker under stadig større tryk fra internationale konkurrenter, som er sultne og som ofte har bedre rammevilkår, end vi har i Danmark. På sigt kan vi blive tvunget til at lægge investeringer og arbejdspladser mere i udlandet, hvis vi ikke har konkurrencedygtige forhold i Danmark. Danmarks selskabsskat ligger midt i EU-feltet, men bekymringen ligger der også meget længere væk. I Kina og Indien alene uddanner de over 1 million ingeniører, nye ingeniører hvert år. Så vi forventer, at konkurrencen bliver betydeligt skærpet fremover. Og for at kunne følge med, har Foss-formanden en opfordring til politikerne. Hvis vi kan få en lavere selskabsskat i Danmark, så kan vi tiltrække flere udenlandske investeringer, og det vil sige, at vi kan få flere beskæftigede i Danmark. Det er til gavn for vores velstand og dermed også for vores velfærd.